Teenagerhelp er et mødested for børn og unge på nettet. Teenagerhelp har altid åben, og du kan kigge forbi, når du har brug for hjælp. Eller bare har lyst til at møde nye venner. På Teenagerhelp kan du få ligesindet rådgivning, og vores redaktører vil altid lytte til dig. Du kan vælge at være aktiv bruger sammen med andre teenager, og dermed hjælpe andre. Teenagerhelp er bygget op af flere led. I hvert led finder du redskaber som for eksempel brugerchat, der altid har åben, dagbøger, digte og meget andet. På Teenagerhelp kan du få råd og vejledning på mange måder. Du kan benytte vores brevkasse for spørgsmål og svar, eller chatte med vores redaktører hver lørdag og søndag mellem 18 og 21. Vores chatrådgivning er delt op i 2 dele. I weekenderne har du mulighed for at benytte vores 1-til-1 rådgivning, hvor man kan være helt anonym. Hver onsdag er der også åben mellem 19 og 21 i vores brugerchat for fælles rådgivning. I brevkassen kan du skrive spørgsmål til flere forskellige redaktører om alt mellem himmel og jord. Dit spørgsmål vil være offentligt på hjemmesiden og kan ses af andre brugere, så andre også kan få gavn af det. På Teenagerhelp kan du hænge ud i vores debatforum, hvor du kan udveksle dine erfaringer og historier. Teenagerhelp er teenagernes mødested, og vi er online 24 timer døgnet rundt. Besøg os i dag på www.teenagerhelp.dk.